Vi venter lige på, at linket kommer på Facebook-siden, og linket ligger allerede på YouTube. Og så starter vi her om 1-2 minutter med en endelig præsentation af Nordplus-programmerne, som har ansøgningsfrist 1. februar, så der er et par måneder til at få lavet en god ansøgning, hvis man har lyst til at prøve det for første gang, eller igen, hvis man har været med tidligere. Nordplus-programmerne er jo en ældre historie efterhånden. Det startede for 30 år siden, og for 10 år siden kom de baltiske lande med ind i programmerne, og der har været lidt forskellige tilbud og programmer, men hvis vi kigger på de overordnede ting, jamen så er det jo Nordisk Ministerråd, som for hele uddannelsesområdet giver over 70 millioner i tilskud hvert år til disse Nordplus-programmer inden for uddannelsesområdet. Det er jo tilskud til udveksling og til netværksdannelse og projektarbejde for uddannelsesinstitutioner i Norden og i Baltikum. Og vi har 5 forskellige sektorer eller programmer, som kører uafhængigt af hinanden, og det er jo altså lige fra børnehaver og til universiteter og folkeoplysning. Og den nuværende programperiode, den kører så frem til 2020, og der er ikke nogen specielle prioriteter, men det gælder om at lave gode, spændende, kreative, fremtidsorienterede ansøgninger for at få andel i den støtte, som nu gives. De 5 programmer under Nordplus hedder Nordplus Junior, som er for grundskolen, ungdomsuddannelserne. Den anden hedder Nordplus Videregående, som er for de videregående uddannelser efter studentereksamen, universitet og højere læreanstalter. Så er der et tredje program, som hedder Nordplus Voksen, som handler om voksenuddannelse og folkeoplysning i bred forstand. Så er der et fjerde program, som hedder Nordplus Horisontal, som handler om, at man på tværs af de her sektorer, junior, videregående og voksen, kan lave nogle projekter, og der går man altså på tværs, og det er større og mere komplicerede og sammensatte programmer og ansøgninger, man skal lave til Nordplus Horisontal. Endelig er der så Nordplus Nordens Sprog, som handler om Nordens sprog inden for alle uddannelsesområderne. De lande, som indgår i arbejdet, jamen det er jo altså de nordiske lande, Island, Norge, Sverige, Finland og Danmark, og de selvstyrende områder, Åland, Færøerne og Grønland, som her er individuelle nationer, der deltager på lige fod med de andre lande. Og så endelig de 3 baltiske lande, Estland, Letland og Litauen, i alt altså 11 deltagende lande. Start med Nordplus Junior. Formålet, det er jo at skabe netværk og samarbejde mellem før skolerne, grundskolerne og ungdomsuddannelserne i de forskellige 11 deltagende lande. Og det man vil opnå, det er jo at styrke kvaliteten, kreativiteten og fornyelsen i undervisningen i det her Nordplus Junior sektorområde. Og der vil man jo så gerne styrke det nordiske sprog, fremme kundskaber og forståelse for kultur, sprog og dagligliv i de nordiske baltiske lande.
De aktivitetsformer, som støttes i Nordplus Junior, det er for det første mobilitet, og for det andet, så er det jo netværk og projekter. Med hensyn til mobilitet, jamen, så skal det være et samarbejde mellem mindst 2 lande, og det kan være klasseudvekslinger, det kan være udveksling af lærere eller andet pædagogisk personale, og det kan være individuelle skoler og praktikophold for de ældste elever i gymnasier og erhvervsuddannelser. Endelig er der også, kan man sige, mulighed for at få støtte til rejser til forberedende besøg, som varer maks en uge for lærere og ledere, som gerne vil mødes med dem, de skal samarbejde med, for at lave en god ansøgning til den kommende periode. Udover rejsestøtte, mobiliteten, ja, så findes der også netværk og projekter, og her er det sådan, at der skal der mindst 3 lande deltage, for at en ansøgning kan blive godtaget. Og der handler det jo igen om, at man vil mødes og udveksle erfaringer omkring specifikke emner og temaer, og det er så ofte med det formål, at man har et længerevarende samarbejde inden for pædagogiske område. Ved projekter, jamen der kan det så være mere med undervisningsforløb og undervisningsmaterialer og pædagogiske metoder, så man kan diskutere erfaringer med andre, som er i den samme situation som en selv. Og der er det så, at støtteforholdene ikke er helt de samme som til mobilitet, fordi ved netværk og projekter, der får man 75% i støtte. Det vender vi tilbage til. Her er så nogle eksempler på temaer for sådan samarbejde inden for de forskellige områder. Mobiliteten her med klasseudvekslinger for eksempel, ikke? Jamen, der kan det være aktuelle ting som klima og miljø. Det kan være religion og traditioner, ungdomskultur og bestemte perioder i historien, som man kan tage op som eksempler. Inden for projekter og netværk, jamen her kan man jo tage forskellige relevante aktuelle emner op. Forældresamarbejde, mobning, kvalitetssikring, hvordan man evaluerer undervisningsforløb osv. Og IT i undervisningen er også et nyt og spændende relevant emne at tage op, fordi det er der jo mange forskellige synspunkter på og erfaringer med. Men det kan godt være, at man gennem sådan nordisk samarbejde her i Nordplus sammenhæng, hvor man kan få støtte til sådan et samarbejde, at man kan lære en hel del omkring det af hinanden. Så er der selve tilskudsprincipperne for klasseudvekslingen og mobiliteten. Der er der nogle forskellige satser fra de forskellige lande til de forskellige deltagerlande, man bruger. Der er en fast sats per elev, og der er Færøerne blandt de høje satser, fordi det er noget dyrere at komme til og fra Færøerne end de fleste andre af de deltagende lande. Her er ikke et formelt krav om medfinansiering. Man får altså ud fra det antal deltagere en sum penge, som man så regner med, at man kan gennemføre sin rejse på grundlag af. Det kan være, at det er lige rigeligt, så kan man bruge det til andre ting, som er relevant for samarbejdet, og hvis man vælger dyre løsninger, ja, så må man så selv betale noget til det. Men ideen er, at man skulle kunne få dækket rejseudgifterne fra sin egen skole til den skole, man nu skal besøge, hvad enten det er i Grønland, eller det er i Estland, eller hvor det er. Og hvis man så sørger for at få privat indkvartering, jamen så har man jo
kan man sige, udgifter til noget mad og lommepenge, som man nu har behov for. Tilskudsprincipperne for den individuelle mobilitet ligner de andre ting, og der er så altså særlige satser for lærerne, og der er altså rimelig gode støttemuligheder, sådan at man ikke behøver at bidrage med noget selv i forbindelse med sådanne Nordplus mobilitetsprojekter. Med hensyn til projekter og netværk, der er det så det her med, at man har 25% medfinansiering, men man får dækket rejser og omkostninger til logi, og man kan lade den medfinansiering, som er på en fjerdedel, være i form af sekretærarbejde, lønning af udgifter i forbindelse med ansøgning og administration af sådan et projekt, så man ikke behøver at komme med ret mange eller overhovedet ikke nogen nødvendigvis penge til det. Det der så ikke kan indgå i sådan et tilskudsprincip, det er overhead til ens institution og indkøb af forskellige udstyr, for eksempel til IT eller andet. Det indgår ikke i sådan et budget for et Nordplus Junior projekt eller netværkssamarbejde. Så er der en anden af programmerne, Nordplus Voksen, og her kan man sige, at det er jo i virkeligheden det samme formål med et nordisk møde og skabe samarbejde og udveksling, og så er det altså inden for voksenuddannelserne i uddannelsessektoren. Og her kan man jo altså sige, at et Nordplus Voksen-projekt kan være katalysator for udviklingen inden for området. Man kan være med til at styrke kvaliteten, og man kan prøve at imødekomme nye læringsbehov og prøve nye metoder og tilrettelæggelsesformer af. Igen, der er ikke nogen bestemte emner, som er prioriteret, men det handler om at lave en spændende og kvalitetssikret og fremtidsorienteret ansøgning for, at man kan regne med at få godtaget sin ansøgning. Voksenlæringsområdet, jamen det er jo alt det uformelle, ikke-formelle læring og formelle læring for voksne, samt almindelig erhvervsrettet voksenlæring og folkeoplysning. Efteruddannelse er også, kan man sige, med i det her område, og voksenuddannelse i bred forstand, det kan være højskoler, det kan være fagforeningers læringsindsats og folkeoplysning i bred forstand. Målgrupperne, jamen det er altså voksenuddannelsesinstitutioner, foreninger, organisationer, virksomheder, NGO'er, biblioteker, museer osv. Og det er altså både undervisere og elever og kursister, som er deltagere i Nordplus voksenregi. Og igen har vi en mobilitetsmulighed, hvor man har udveksling med forberedende besøg og individuelle eller klasseudvekslinger inden for voksenområdet. Netværk og projekter, jamen det er så jo forskellige temaer, man kan tage op i sådan et samarbejde, og man kan lave
flereårige udviklingsprojekter, og man kan lave kortlægningsprojekter, hvor man skal ud og undersøge forskellige emner, som man finder er relevant og spændende for samarbejde. Og med hensyn til økonomien, jamen så er det jo lidt af de samme med hensyn til faste satser for rejser til og fra de forskellige lande. Og der er en fast sats, og det dækker normalt den udgift, der er i forbindelse med rejseomkostninger. Så er der et tredje program, som vi kalder Nordplus Horisontal. Og der er det så, at det særlige ved det er jo, at der skal man altså samarbejde på tværs af sektorerne, voksenuddannelse, højere uddannelse og junior med folkeskole og ungdomsuddannelser. Og der skal altså være 2 sektorer, der samarbejder, og der skal være mindst 3 lande. Og det er altså, kan man sige, muligheden for at få støtte til mere komplekse problemstillinger og udfordringer, som man møder i de forskellige sektorer. Og der har man altså mulighed for at samarbejde omkring et tværsektorialt emne, som man nu bliver enige om. Og der kan man så få støtte til seminarer og konferencer og workshops, statistikprojekter og produktion af undervisningsmaterialer og kursusmoduler og offentliggørelse og uddeling af udveksling af resultater og erfaringer inden for det emne og område, som man nu har valgt sig. Og formålet er igen at ligesom styrke kendskab til nordiske kulturer og sprog. Nu er vi gået over til Nordplus sprog, som er det fjerde af programmerne her, at der handler det om at styrke kendskabet til Nordens sprog, og det er så med fokus på dansk, norsk og svensk og nabosprogene dertil. Og der kan man sige, at det er jo relevant for Færøerne at udvikle materialer, metoder og strategier til at styrke sprogforståelsen på alle niveauer i uddannelsessystemet. Og her har man altså kun netværks- og projektansøgninger og ikke mobilitetsansøgninger som i de foregående programmer. Programmet sigter på at styrke kendskabet til andre nordiske sprog og i relation til ens eget sprog, altså nabosprogsproblematikken. Men man er også begyndt at styrke initiativer mod undervisning i sprogene for tilflyttere, flygtninge og indvandrere i de nordiske lande. Og de aktiviteter, som man støtter her, det er jo altså forskellige former for oplysningsarbejde, men det er også forskningsprojekter, det er konferencer og kurser, ordbogs- og terminologiarbejde, sprogteknologiske projekter og så videre, hvor man altså satser på, at nabosprogene får mulighed for at støtte hinanden og få lært dem godt og på forskellige vis. Så er der jo endelig det, der hedder Nordplus videregående, og der handler det jo så om at skabe mere værdi inden for det nordiske og baltiske område med erfaringer fra
det netværk, som man nu skaber inden for videregående uddannelsessektoren. Og her er man også interesseret i at finde ud af et samarbejde mellem de videregående uddannelser og arbejdsmarkedet i de forskellige lande. Og fremme individuel faglig mobilitet og uddannelse med høj kvalitet til studerende og lærere. Det har man altså også inden for de videregående uddannelser mulighed for under Nordplus videregående. Og tilskuddene, jamen det er så igen mobilitet, som har studenter og undervisere som målgruppe, og det er de samme satser, som man kender fra de andre programmer. Her er også muligheder for projekter og netværk med de støttemuligheder på 75%, og så en medfinansiering på de 25%. For videregående uddannelser er vi altså på 50% medfinansiering til intensive kurser, til udviklingsprojekter, som man samarbejder omkring. Og til netværkene, jamen der kan det være møder og seminarer, korte besøg, sprogkurser og spredning af resultater fra ens samarbejde. Og der er det altså, at man må påregne 50% medfinansiering. Så er der med hensyn til de helt praktiske forhold omkring ansøgning til Nordplus i bred almindelighed for alle programmerne. Ansøgningsfristen, den næste i 2019, det er 1. februar, og til visse af programmerne med forberedende besøg er der også 1. oktober en frist. Og det gælder så kun til forberedende besøg til junior, til voksen og til sprogprogrammer. Og man bruger et online ansøgningssystem, som hedder Expresso, som man har adgang til gennem den store hjemmeside til nordplusonline.com, hvor der også findes partnersøgningsmuligheder. Man kan gå ind og få oplysninger om tidligere projekter og samarbejdspartnere. Og der skal man så i alle ansøgninger have sådan et letter of intent, en partnererklæring, hvor de formelle deltagende institutioner skriver under på, at man er med i sådan et projekt. Og det er jo sådan, at der er ligesom en af partnerne, som er koordinator, som står for selve ansøgningen formelt og få samlet de her breve fra de deltagende og deler ressourcerne ud undervejs og aflægger rapport i den sidste ende, mens de andre deltagere er partnere, som jo er aktive på deres vis i det her samarbejde. Ansøgningsfrist som sagt 1. februar, og svar på ansøgningen kommer så 3 måneder senere, omkring 1. maj. Og det er jo så muligt at gå i gang med sit projekt, kan man sige, i sommerferien eller efter sommerferien det kommende år. Og så skal der afrapporteres efter, at perioden er gået fra den, der nu er koordinator og hovedansvarlig. Og hvis man har brug for flere oplysninger, jamen, så er der jo inde på hjemmesiden muligheder nordplusonline.org, og her kan man så se forskellige link der med how to apply og find a partner og så videre, sådan at der er gode hjælpemidler og gode muligheder for at få vejledning og
se ansøgninger, tidligere ansøgninger og partnere, sådan at man kan få lavet en god ansøgning i god tid og få mulighed for at få dyrket sin interesse her. Og man er også velkommen til at kontakte mig på Aktionsskibsstoren, hvor jeg ligesom er den færøske repræsentant for den danske Nordplus informationskontor. Men hvis man vil have fat i de danske ansvarlige, jamen så er der her navne og e-mails på den, der har vejledningen i Danmark. Henrik Andersen, som er hovedkoordinator for hele Nordplus-projektet, og en anden, Susanne Andersen, som specielt har Nordplus for videregående uddannelser. Og man er velkommen til at kontakte dem og kontakte mig, hvis man har spørgsmål ud over det her, som er nævnt her. Jeg vil også lige gøre opmærksom på, at der findes en håndbog, Nordplus håndbog, som man finder inde på hjemmesiden, hvor alle programmerne i detaljer er beskrevet og forklaret med hensyn til formål og muligheder for emner og støtte og praktiske ting med hensyn til selve ansøgningen. Så der ligger meget godt materiale klar på hjemmesiden til, at man kan gå i gang med at lave en ansøgning. Og generelt kan man jo sige, hvordan er det med at vurdere sådanne ansøgninger. Der er der også i håndbogen på nogle af de sidste sider idéer og oplysninger om, hvad det er, man lægger vægt på i vurderingen af ansøgninger, om de bliver imødekommet eller ikke. Og der kan man jo sige, at i de senere år har succesraten ligget mellem 60 og 70%, så det er altså ikke alle, der bliver imødekommet, så det er vigtigt, at man bruger tid og energi på at lave en rigtig god ansøgning. Og det, der ligesom bliver lagt vægt på, når man skal vurdere, om en ansøgning er god, det er jo, om det formål og den beskrivelse af ens samarbejde, det har relevans til de her Nordplus-programmer. Følger det det overordnede formål for Nordplus, at man altså ligesom styrker det nordiske, baltiske samarbejde inden for uddannelsessektoren. Er det den her, har det relevans for målgruppen, og er aktiviteten relevant for den målgruppe, man har valgt sig? Er der tale om reelt tværnationalt samarbejde, og er partnerne aktive med i planlægning og afvikling af sådan et samarbejde? Og kommer der et nordisk-baltisk merværdi ud af et sådan samarbejde? Det er det, der ligger inden for relevansen, som er 25% af vurderingen. Så er det også et spørgsmål om projektets mål og indhold. Har man forstået og forklaret klart og tydeligt og givet realistiske mål og de resultater, man nu forestiller sig ved sådan en ansøgning? Er der tydelig sammenhæng mellem de mål, man har sat sig, og de planlagte samarbejde og de aktiviteter, man har? Og er det realistiske budgetter, man har stillet op, hvor der skal det til projekterne? Og beskriver man også, hvordan man vil evaluere samarbejdet, og
hvordan resultaterne skal opnås. Det er den anden fjerdedel af de ting, der indgår i vurderingen. Så er det også vigtigt, at man i sin ansøgning har beskrevet, hvordan man vil organisere samarbejdet, og hvordan planen kan gennemføres. Og at det, der er vigtigt, det er jo, at aktiviteterne er forankret i organisationerne. Altså for eksempel for skolernes vedkommende, at de planer og de samarbejdsemner, man har, at det er noget, som er pensumrelevant og indgår i det daglige skolearbejde for dem. Den sidste fjerdedel er så et spørgsmål om, hvordan vil man sprede resultaterne af det, man nu har fået ud af sit samarbejde. Hvordan vil man formidle det til målgrupperne i lokalområdet, på skolen, i byen, i regionen eller landet som sådan? Og hvordan vil man gøre produktet offentligt tilgængeligt? Og der er der jo muligheder for at bruge medierne, og det er vigtigt, at man også beskriver det i sin ansøgning, hvordan man har tænkt sig at gøre det. Og jo også prøve at give et bud på, hvordan man mere langsigtet vil få glæde af de her resultater, som man får gennem det her samarbejde. Og jeg vil også måske gerne her til slut gøre særlig opmærksom på det her med forberedende besøg, som jo ikke er så voldsom en indsats at lave ansøgning til det og gennemføre det, men omvendt, at det kan være en god start og en god mulighed for at mødes med samarbejdspartnere og få støtte til transporten til nogle af parterne, som indgår i sådan et forberedende besøg. Her kan man jo beskrive, hvad det er, der er baggrund og motivation for ens ønske om at få støtte til mobiliteten til forberedende besøg. Hvad det er for nogle emner og målsætninger, man har, projekttypen, som man går efter, og dagsordenen og programmet for sådan et besøg. Det kan være en rigtig god start på en ansøgning, som man så kan sende efterfølgende til næste omgang, hvor der er ansøgningsfrist. Og som sagt, ansøgningsfristen til Nordplus-programmerne er næste gang 1. februar 2019, som så kan blive ført ud i livet i skoleåret 1920. Hvis der er spørgsmål og kommentarer til det her med at lave en ansøgning og finde partner og lave en god ansøgning, jamen så står jeg til rådighed også for vejledning og besvare spørgsmål i den forbindelse. Jeg hedder Holger Arnbjerg og sidder på Arrangør Skifteråret, og her er hjemmesiden jo www.zhul.fo/ask, og mit telefonnummer det er 29 25 13. Og hermed vil vi så slutte og lukke af for den officielle del af Nordplus programpræsentationen i denne omgang. Tak for interessen.